Hello guys, good afternoon. We're on the way to Nikolai's parents. Yeah, we're going to sell Christie. No. Yes. It's still very cold. Yeah. And it's really hot. And he told me that it's really cool. It's really cold. No, it's for me. It's not. Back. Ta-da. Hi, babe. Hi, babe. Whoa! This birthday present. Dito na po kami sa bahay ni Bianan. Open. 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 Oops, that's what you're doing. Nu er tæppe godt til. Ja, for pokker. Og så har man jo valgt at lægge forsendelsesvejledning lige midt i det hele. Santiago de Cuba. Nine. Nine. Ay. Ay, what a god. Ej, den kommer til at blive flittig brugt derinde. Er du glad? Ja! Ej, den kommer bare til at blive brugt så mange gange. He's very happy. Og det var den helt rigtige endda. Det er den helt rigtige. Det var godt. Hvis nu du flytter poserne lidt her, så kan den stå på pladsen. Oi, der er noget tomhed i. Ja, den er ikke gammel. Så det er håndtaget, ja. Passer det lige. Ja, så lægger man, kan, hvis man vil. Hvis man ønsker at holde den ren, så lægger man selvfølgelig lige noget bagepapir imellem. Og her lægger man bare en klump dej, og så åbner man, og så har man en tortilla klar. Ja, stedet for at stå i halvanden time, ja. Og det tog det mig sidste gang, jeg lavede den, der rullede i halvanden time, for at lave 16 tortillas. Det var det, jeg besluttede mig for. Jeg lavede altså ikke tortillas igen, før jeg fik sådan en her. Jeg var mest bange for, om hun ville afmærke det. Ja, så jeg har faktisk ikke tur her i et, for jeg har været lidt bange for, om hun ville tisse på det, men det gør hun ikke. Det var... Det er jo den bevægelse, de gør, når de skal have mælk. Ja. Der bokser de på yver på patterne. Mm. Og den yver på en kat. Det er i hvert fald så sjovt. Det er jo mit i kat. Godt, det bliver mine patter. Lige ja. Hello guys, good evening. Pa-uwi pa lang kami. Whole day talaga kami, ha? Whole day talaga kami sa bahay ni Bianan. Birthday pa more. Pa-uwi na kami, guys. Napagod ako. Taga namin umuwi. Usap lang sila ng usap. Kain ako. See you guys.